fordi jeg sidder og streamer lige nu. Hvad er du? Hvad hedder du? Jeg hedder William Remmer. Okay. Jeg skal lige slå... Kan man lige godt se din skærm? Ja, ja. Men jeg skal lige slå til hurtigt. Jeg skal lige tjekke, om jeg har tændt. For helvede, William, ikke stadig. Hvordan? Har du ikke tændt den? Jo, jeg kan godt se din... Jeg har ikke nogen ud. Ja, er du live lige nu? Ja. Må jeg lige se? Jamen, skal vi spille noget creative? Har du din webcam til? Er fedt. Det er ikke noget. Jeg skal bare lige hurtigt lave en konto. Det ligner ikke, og jeg er live her. Prøv at vende, jeg opretter lige en konto, okay? Ja. Så jeg lige kan subscribe. Det går over 2 sekunder. Din mailadresse. Adgangskode. Så er det bare nemt. Nej, der er... Hvad er det der? Det er bare... Hvorfor ikke bare fire? Oliver... Jeg har gjort den privat. Er Oliver online? Nej, det var bare en anden Oliver. This moment, this guy. Hvorfor? Nej, jeg kan ikke tænke på, hvor det er. Og jeg kan ikke lige stoppe min telefonnummer. Jeg så ikke skal med adresse i stedet. Jeg kommer lige om 2 sekunder, okay? Kan du trykke ready fast? Er det creative, eller kan vi bare tænke du? Mener squat, ikke? Ja, squat. Hvis det ikke får jeg mig joiner. This moment, this guy. Jeg kommer lige her, jeg skal lige ned. Jeg har altså gjort privat, lobbyen privat. Jeg skal lige ned og ned og finde min telefon. Jeg vil nu blive lige spændt, hvis... Hvad er det? Hvad er den nye? We are the gadgets. We are the Hvad til kommer du? Ja, jeg kommer. Kom. Kan vi starte game? Ja, Bert. Nej. Sådan. Hvem kan du skynde dig? Ja, ja. Au, jeg måske få damage. Det er kineser eller hvad? Det er den nye. Eller en slags bø. Spawner min egen. Er vi alle sammen? Sådan mand, ikke en ny shotgun, vel? Ikke en ny. Ikke en ny, Frøk. Ja. Det gik. Han er fat. Jeg fik også at vide, at Oliver... Han skulle... Kan vi sove os en i går? Hvorfor smider jeg hele tiden min gun? Hvad var det? Du
Nej! Kan jeg tage dig ordentligt sige no scope? No scope. Oh my god. Min snide er... Det var det! Hvad på det her? Og jeg er helt andet den sygeste til at snipe i dag. Ja, ja. Hvorfor, Frederik? Undskyld. Kom op der. Fuck. Sygt low, ikke? Hvad er det? Nå, men man kunne bruge den her shotgun, for kan dumme, og jeg bruger den ikke lige den her, right? Ja, yeah, det bruger den lige. Nej! Jeg ramte dig det. Jamen jeg får fuld liv, fordi jeg nåede at dræbe dig først. Du sad fast i min væg, og så kan du skyde mig imens. Bah! Ej! Mia, du også... Jeg får ikke 100 liv. Nej, man får 50, åbenbart. Oh my god. Au! Jeg smink mig lidt, så jeg er rimelig god til ægget. Han tog bare meget, det var langsomt. Hvad er det? Jeg var ikke det er ikke godt, fordi jeg spiller CS. Han var lige ved at smadre tastatur. Seriøst? Tror bare, at jeg skulle noget for at træffe lige ind der. Hey, hold. Man,
stolen. Jeg tror, at jeg både kunne have Beamstream ved siden af, så jeg kunne se, hvad han lavede. Hvad er til, vi skal køre nu? Det bliver nødt til, at jeg skal slukke mit stream hjem. Så bliver jeg nødt til at slukke det i hvert fald. Vi skal til golf, eller hvad? Nej, vi skal bare til arbejde og arbejde. Noob. Måske. Arbejde. Ja, vi skal røde, eller vi skal finde alle mulige vagn og gulvet, og så skal vi sætte dem ind igen, og så skal vi tjene, eller så skal vi alle mulige andre. Så vi tjener 50 kroner hver time. Hvor mange timer er det sådan cirka? I går der, i sidste gang, så var det 3 timer. Par. Nej, 2. Nå, vi skal gå nu. Nej, jeg skal bare lige blive bare. Jeg bliver bare lige 2 minutter længere. Sidste kill vinder. Nej. Ej, så har vi selvfølgelig taget bu. Oh my god. Fyre. Han er allerede ude. Nej! William, han er ude. Oh my god, ja. Det er sygt, men der står helt stik. Come on. Du har 100 HP. Jeg har ikke nogen SMG! Hvad er det? Jeg er fucking syg med den lade wall på der. Hvad så har man 60 og så headshot her? Oh my god. Buen skal, og buen er faktisk fjernet fra normal game. Sidder du selv og ser din stream? Ja. Jeg er færdig til, jeg bliver nødt til at slukke det nu. Jeg skal køre nu. Hej, jeg er færdig til, jeg slukker det.